Der var engang en kejser. Han kunne rigtig godt tænke sig at danse ballet. Desværre havde han det lille problem, at han var en mand. Derfor skete han. Jeg vil have en kønsoperation. Han ringede til 2 doktorer, og han kom med det samme. Ej, hvor sødt. Ej, det er sødt til den her, ikke? Den er altså så sød. Ej. Ej, det er altså bare så sødt, mand. Jeg må ikke godt få med. Så spiller den. Spiller den lidt. Jeg må spille den bare helt vildt meget. Ej, det var bare midt i gangen. Hvad så siger du? Næste dag skulle kongen ud og se tidspunkt. Det er bare mega godt, det her. Sygdelse. Ikke meget. Jeg kan bedre lide sådan en mand. Jeg kan godt sprække der bagfra. Du har jo ikke nogen pik. Jo, jeg har det her. Den er godt nok over sådan en statsdato, men den er stadigvæk. Jo, vi tager den med. Ej, hvad er det? Vil du have den tilbage? Jeg kan godt få det igen, den er lidt sort. Men det er ligesom sorte dildoer, ikke også? De sælger også godt. Det fungerer altså godt nok. Det er godt sted. Ja, der er sådan lidt chokolade der på vej ud. Jeg tror, den er lidt grønne. Det er bare det, der skal bruges. Det ser rigtig lækkert ud. Er nogen derude, der vil have en pik? Ej, hvor sødt! Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have det. Det var en bandit. Okay. Hvilket eventyr var det? Den var lidt uigenkendt. Det var eventyr! Så! En lidt alternativ måske opført af kejserens. Nu er det gruppe 8, der skal på bordet. Hvem har slet på bordet?